husker altid på at like alle mine film ude på YouTube. Jeg vil blive rigtig meget glad, hvis I liker alle mine film ude på min YouTube. Lige med det samme, når I får tid til det. Ja. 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 Den løftede pegefinger ude, da de spurgte sig selv. Hvad er det, der fanger mennesker? Det er ikke en kampagne, der hedder affaldsforbygning. Nej. Nu skal du gøre sådan og sådan. Men det kunne godt være en god historie fra gamle dage. I dag handlede historien om livet på en gård i 50'erne, inspireret af en af Græsgårds lokale landmænds erindringer, hvor der har været opmærksom på.